Hej og velkommen til Ny med MS. Det er den hemmelige testside. Som du kan se, ligger der en testudsendelse nedenunder, men inden du går i gang med at lytte til den, så vil jeg lige forklare, hvad det er, som der kan være lidt tricky. Hvis du kigger her, så kan du se, at man starter testudsendelsen ved at gå på en anden side her, og så går den i gang med at spille, og det er fuldstændig som inde på min hjemmeside. Man kan pause og sætte udsendelsen i gang, som man lyster. Det er nok en god idé at have blyant og papir parat, så man også kan tage noter undervejs. Udsendelsen vil vare cirka 20-30 minutter, alt afhængig af, hvad det er for en udsendelse. Efter du har lyttet til udsendelsen, så klik her, hvor der står spørgeskema, og så kommer du ind på en side, hvor der er et ganske almindeligt spørgeskema. Der vil være sådan cirka 8 spørgsmål, der skal udfyldes, og nogle af dem, eller de fleste af dem, det er sådan nogle, hvor man klikker, hvad man synes mest, og så er der også plads til at skrive et par kommentarer i et par af dem. Det, der er tricky, det er, når du er færdig med siden, så skal du altså klikke hernede, hvor der står fortsæt, og ikke, der står ikke afslut eller sådan noget. Af en eller anden grund står der fortsæt, og det kan jeg ikke ændre. Hele operationen her skulle ikke gerne tage mere end 30 minutter, og bare roligt, det er ikke sådan, at du skal vurdere alle 10-15 udsendelser, vi producerer her i det her år, der kommer. Men det er sådan, at der vil være nogle udsendelser, som er klassiske i formen. Altså for eksempel en faktatung udsendelse, eller en udsendelse, hvor det sådan er vigtigt at gå tæt på nogen, og sådan være lidt blødere. Og det er sådan, at vi vil sige, at for hver udsendelse, der skal vi være sikre på formen. Så den tester vi lige med redaktionen. Du har 14 dage til at besvare spørgeskemaet, og eftersom at spørgeskemaerne er anonyme, så kan vi så ikke se, hvem der går ind og udfylder dem, så vi sender altså lige en reminder-mail efter en uges tid. Den ignorerer du selvfølgelig, hvis det er sådan, at du har udfyldt spørgeskemaet. Men endnu en gang, tusind tak for din hjælp, og jeg vil lige sige, at når du lytter til udsendelsen, så skal du prøve at forestille dig, at du er nydiagnostiseret. Det er selvfølgelig lidt svært, men prøv at tænke tilbage på, hvordan du havde det sådan lige der et halvt år efter diagnosen. Og til dem, som er pårørende eller professionelle, altså den samme opgave, prøv at sætte jer i en pårørende eller MS-patients sted, lige efter de har fået diagnosen. Men tusind tak, fordi at du vil hjælpe, og god fornøjelse.